Så, og pusse. Så, Mrs. Madeleine, Ja. er vi i gang. Det kan da være, hun ikke er så nervøs den her gang, når hun har reddet det en gang. Gå op præcis ude i hjørnet der. Dygtig. Dejligt stille og Ved I, roligt hvad op. hun er sød? Hun er så sød. Rydde det med langsomt nu, det gør han ikke. Det har vi gjort sidste gang. Det er godt. Jo. Men det har Silla også sagt til hende, Ja. Det er så nemmere for hende rundt, så. Og hun kan også sige det på videoen, når hun kommer hjem og siger, okay, det er væk, så var det sådan noget alligevel. det kan godt være, at det er anderledes at sidde op på hesten, at det føles Det er det. anderledes. Hun ikke føles også, rigtig end hvad de langsom. andre kan se. Ja. Tror jeg. Hun føles Ja, jeg har jo rigtig slet ikke langsom. forstand på det, så jeg skal ikke komme og kloge, men altså, Nej, jeg tror, det kan være præcis, jeg sådan. ved ikke. Men det er fordi, hun tager sådan nogle lange skridt, Ja. så hun går egentlig ikke særlig hurtigt. Hun sætter bare godt af, jo. Ja, det er nogle eksempler alligevel. Ja. Så kom du ikke ud og træne i dag, ikke? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har regnet med, at jeg gjorde det for i aften. Men det der arbejde er også drillet helt med mig, så det er et problem. Det skal ikke skide stykke her. Nej. Sæt, nu står det helt af. Det er meget klart. Det kan man nok sige. Det skulle det nu være godt for Solvej. Lidt bedre. Hvorfor er de talt sat op der lidt til i morgen til spring, eller hvad? Hvor er den nok? Det ved jeg faktisk ikke. Men det var Britsen, så jeg. Det kan hun gøre lige så godt. Ja. Vil du ud og kigge Nej, her? jo, hvad? Vi er gået i siden i morgen, så talte jeg om, at vi blev stoppet af torpeder. Ja. Og så er det så bare været okay med Ja, en dag. det er rigtigt, ja. Og det er lyn lidt derovre, men det er gået væk igen, heldigvis. Det er faktisk en lille smule, men det stoppede igen. Ja. Vi har overhovedet ikke noget regn ind i Odense. Det er mærkeligt, ikke? Jeg kan godt mærke det. Altså, nu har jeg kørt herude 2 gange i dag, og det er eneste uge på Rugårdsvej, det er lige som en streg, at der er regn, det der jeg kørte derude første gang, og det gjorde det også anden gang. Men det har ellers været, altså der har været sådan lige nogle små problemer, der har også været noget videre i løbet af dagen. ikke? Men det er lige det godt, at det er det. Starten, så er det godt. Ja, og så med til den. Ja, det er hver gang sådan. Og vi slipper nok lige. Men det er godt, at det tager så meget vand. Ja, det er altid noget. Selvom der er kommet til os på. Ja, ej, det er nu ikke mig. Ej. Ja. Når vi er både, så har Ja. Ej, jeg tror på en måde, morsom. Ej, det er med trætte. Her ser man lige, der er jo afledt dernede også. For sådan ikke, den kan nå at tage det. Nej.